Jeg vil så forklare, hvordan jeg har lavet min one-digit encryption side, som går ud på, at jeg skal skrive en sætning, og så kryptere den om til noget andet, og derudover også dekryptere. Det jeg har gjort til at starte med, det er, at jeg har lavet et array med alle de danske bogstaver, som jeg har lagt ind i en variabel, som hedder alfabet. Derudover så har jeg lavet en funktion, der hedder encrypt, som er den, jeg kan kalde, når jeg trykker på encrypt-knappen, som den her knap. Inde i min funktion, der har jeg så lige et par variabler til bare lige at gøre det lidt mere overskueligt ned i selve forløbet og kodningen. Jeg har lavet en variabel, der hedder en nøgle. Det jeg så putter ind, hvis jeg lærer at sige, at variablen er en kasse, så kassen den hedder nøgle, og det der er inde i den, det er et helt tal, som kommer fra en value inde i mit HTML, eller inde i min hjemmeside, med id'et key HTML, som er den her. Og den har jeg så defineret til, at den ikke kan have et tal over 29 eller minus 29, men det er altså det, der kommer ind i kassen, det er det, der står her. Så lige nu vil det være minus 29, nu vil det være 3. Det er det, den her den skal definere. Så har jeg en, der hedder plain text, som bare går direkte ind i dokumentet og ser på, hvad der er i plain text, og det er så alt det her. Så alt det her, det vil komme ind i den variabel, der hedder plain text. Yes. Så alt det her, for at være sikker på, lad os sige, at jeg har skrevet det med stort, så lægger jeg plain text til at være to lowercase, som betyder, at det bliver et lille skrift. Så det kan man lige se hernede. Alt det her, hvis vi ændrer den til 0, så sker der ikke noget. Så alle AV, det bliver til lille, det hele. Yes. Derudover så har jeg lige lavet et tomt array til der, hvor at det udprintede skal komme, når jeg har krypteret det. Så det er den, jeg kommer til at kalde hernede. Så lige nu er det tomme array, inden jeg har puttet noget ind i den. Så derudover så har jeg min forløb, som er sådan det primære del af kodningen, som også er den, jeg har valgt at lave en skitse omkring, som er her. Ja, det er min skitse. Til at starte med, så har jeg lige en variabel, som bare sådan skal indeholde indekset, som er her, newchar, den er lige med, det er alfabetets indeks. Så lad os sige, altså er det i det, vi er nået til. Så den skal starte med at finde indekset. Hvis vi kigger på min figur, så starter vi her. Så starter den med, eller nu går det er faktisk nemmere lige at gå ind til den første. Så min outNewChar, det er det udregnet, men det kommer jeg også til hernede. Så vi kigger lige først her på. Vi starter lige her. Den første del, det er en masse if og else if. Her er det et mellemrum, her er det et punktum, et komma og et spørgsmålstegn. Det er fordi, det har nemlig ikke det er ikke en del af mit array heroppe i toppen. Så den kan ikke rigtig fortælle mig, hvad indekset er, fordi den er ikke en del af det. Så derfor så har jeg lavet en, der hedder, hvis tekstens bogstav, altså det I er nået til, det er et mellemrum, så skal cybertekst også bare være et mellemrum. Det er illustreret her med, at hvis det er et specielt tegn, det er det bare. Hvis det er et specielt tegn, ja, som står for det grønne her, så skal den gå direkte til printeren, og så bare printe det samme ud. Det har jeg ikke lige lavet sådan for sig selv, men det er det betyder, at printer det bare direkte ud. Så det er if, det er et specielt tegn. Gå direkte til printeren og print det ud på papiret. Men else, altså hvis det så ikke er et specielt tegn, og jeg har så kun lige lavet de her 4, der er selvfølgelig også flere, men det er dem, de tænker man typisk bruger. Hvis det så ikke er et specielt tegn, så vil jeg så have den ind og finde ud af, hvad er det for et indeks. Så her kommer stetoskopet med find indekset. Og indekset af tallet, det er det vi har heroppe. Det var lige noget idræt. Det var fejl. Det var noget rent til at styre. Heroppe har vi indekset, så A det har deres indeks 0, B1, C2, V21, og så den højeste det er 28. Altså er alphabet length, det må være 29, fordi 0 er med. Så det er den, der bliver defineret her. Så lad os sige, at den går ind og læser på min plaintext. Jeg havde et fint eksempel her. Så skal den gå ind og kigge her. Find indekset af 28. Det er det samme som Å. Så når den finder
når den går ind og kigger på, at den hedder Å, så finder den dens indekstal, som i det her tilfælde er 28. Så her der spytter den 28 ud. Her er min nøgle, som er her, så den skal først gå ind og kigge på, hvad er nøglen. Den har jeg så bare skrevet herop. Den var 2. Det kræver selvfølgelig, at den så er 2. Men så, den går i hvert fald bare ind og kigger på, hvad er nøglen. Det var bare et eksempel. Og så, når den så har fundet den, så skal den så lige lave et lille regnestykke, som der er lavet hernede. Og så laver den et regnestykke hernede, som hedder indeks, som er det vi fik heroppe, og så plus nøglen. Og i det her tilfælde var det her altså 28, og det her det var 2. Skarp hovedregning, det giver 30. Så nu har vi den her, som i det her tilfælde er 30. Så skal vi hernede og sige hvis, og det her det er så 30, så hvis 30 er større end 29, fordi det var sådan, eller 28, vi fandt ud af, at længden af det var 29, og så minus 1, det må give 28. Så hvis længden, eller hvis mit nye indekstal, mit matematiske felt hernede, hvis det giver mere end 29, så skal den tage det nye tal, det den har omregnet, og så minus det med 29, sådan vi kommer tilbage igen til A. Og det har jeg illustreret her. Hvis matematikdelen er større end 28, altså 29 og derover, man kunne også have sagt sådan, større eller mindre end 29, eller det samme som 29 eller mindre, eller større end. Jeg har bare gjort det, ja, det var lidt nemmere. Så skal den så starte forfra. Og omvendt, hvis lad os sige nøglen, den kan også være minustal. Hvis der var minus 2, og så det var et A til at starte med, så vil den så vil det jo give minus 2, så skal den starte bagfra, så får vi et Ø. Det er sådan det, den har jeg symboliseret ved en rutsjebane med 2 loops, altså den skal gå ind og kigge på, hvis den kommer over eller under de 2 forskellige dele, så skal den starte i den anden ende. Ja, det tænker jeg, det giver sgu fin mening. Så når den har gjort det, så kommer vi herop til printeren. Og her, så skal den starte forfra, starte bagfra, som skrevet ind. Og så kommer vi herned til printeren. Printeren her, den er lavet af det nye indeks, som er den matematiske del. Det hernede, det er det nye indeks. Og så skal den så printe et bogstav ud. Så lad os sige, det her, det var Å, og så med en nøgle plus 2, så går den ind og siger 8, det gav 30, så det var større end, så skal den starte forfra. Så skal vi lige, så giver det jo 1. Så går den ind og kigger på, at vi har et indekstal på 1. Hvad er det for et bogstav? Det er så det, der står ovenover, så det er B. Så printer den et B ud. Og så er det så det her med, at sådan, og så går den 1 frem i plain tekst. Så nu går den videre til næste bogstav, B. Så kører den det samme igen. Der er ikke så meget der. Mellemrum, det er så et specialtegn. Så den printer bare præcis det samme specialtegn ud. Så nu har vi AB mellemrum. Så kører den hele lortet igen. E finder dens indeks. Hvad er nøglen? Det er den samme som altid. Regner det frem. Finder indekset heroppe. Sammenligner med bogstavet. E'et. Det er 4, og G. Så plusser den med 2. 6. Det er G. Så printer den et G ud. Spørgsmålstegn. Det lægger den bare direkte ind. Præcis ligesom før. Så har jeg så også lavet en dekrypteringsside hernede. Det er præcis den samme kode. Fuldstændig copy-pastet. Den absolut eneste forskel der er, det er, at her der er minus og er med key. Så hernede, det var derfor den var ændret lige før. Det var fordi jeg havde lavet den på dekryptering. Så nu er det bare indeks minus nøgle. Så det er rent og skær bare en forskel. Og nu vil jeg bare lige vise, at den virker. Kom til A, B, C er nok den bedste måde at vise det på. Det bliver til B, C, D. Og lad os sige, at den er over. Sådan er. Så nu mit C det er blevet for højt, så det går ned til Å. Og nu bliver det her. Så nu kører den bare hele vejen over. Og modsat A, B, C, det er krypteret.